Billedet her blev taget kl. 16.45 den 7. august 1985 i Strandby i Nordjylland. Fiskerikontrollører prøver med politiets hjælp forgæves at komme forbi protesterende fiskere for at tage prøver af lasten i industritrålerne. På det tidspunkt var den konservative Henning Grove fiskeriminister. Fiskeskipper Bent Rulle var talsmand for fiskerne. Den danske fiskerikontrol har politimyndighed, når det gælder om at stoppe ulovligt fiskeri. Fiskeriministeren er kontrollens øverste chef. Det var problemer som de her, Henning Grove overtog, da han blev fiskeriminister den 19. september 1982. Tak. Om kampen mellem to mænd. En minister, der indgik ulovlige aftaler. Hvad er det, I vil have? En fiskeriformand, der fiskede ulovligt. Jeg synes, det her ligner en minister, der snart må gå af. En fiskerikontrollør, der kom i klemme. En dreng, der så det ske.
Radioavisen. 44 mennesker er blevet dræbt ved et helikopterstyrt i Vesttyskland. Den nye fiskeriminister Henning Grove afviser EF-kommissionens forslag til fiskeriregulering. Vejrudsigten fra Meteorologisk Institut. I nat dis eller tåge, ellers tørt og kun få skyer. Svag vind omkring vest. Temperaturer mellem 10 og 5 grader. I Jylland dog nogle steder ned nær frysepunkten. I morgen tørt og solskin, svag vind, efterhånden temperatur og temperaturer op mellem 17 og 20 grader. Dansk fiskeri eksporterer for 5 milliarder kroner om året. Men mange tusinde arbejdspladser er i fare, hvis EF-kommissionens seneste forslag til regulering af fiskeriet vedtages. Kellos har talt med den nye fiskeriminister, den konservative Henning Grove. Ja, nu fik vi så en ny fiskeriminister. Hvad skal der ske? Kan vi få en programerklæring? Dansk fiskeri er nok Danmarks ældste og frieste erhverv. Jeg kan sige, at min første opgave må være møderne i Bruxelles her på tirsdag, hvor vi blandt andet skal diskutere den fælles fiskeripolitik, fordelingen af kvoterne og industrifiskeriets bifangstregler. Der skal være plads til os i EF, og det vil jeg arbejde for. Jens! Die Festlegung der endgültigen Quotensumme wurde am nächsten Møde ikke holdes med. Ich würde es jedoch begrüßen, wenn wir uns heute über die Industriefischerei in der Nordsee einigen könnten. Industrifiskeriet i Nordsøen. Der dänische Fischereiminister hat die dänischen Wünsche dargelegt. Den danske Wie ich fiskeriminister verstanden har habe, hat der redegjort for britische de Minister danske einen ønsker, Kommentar men jeg har hierzu. forstået, at Bitte den schön, Herr engelske Minister. minister har en kommentar. We shall no longer tolerate the Vi illegal vil Danish ikke fishing. længere acceptere det ulovlige danske fiskeri. Vil det sige, at vi alene deroppe fanger 100.000 ton sild om året? Ja, ifølge de prøver, vi har taget, så viser Og det sig, det er ulovligt? Ja. I må altså forstå, at det her, det går ikke. Der må ikke være sild i de laster. Fiskerikontrollørerne skal respekteres, og reglerne skal holdes. Det er alle bedst tjent med.
Fiskerikontrollens kørende patruljer har station i Frederikshavn. Herfra kan de enten køre til Hanstholm, Hirtshals, Skagen eller Strandby. Fiskerne skygger patruljevognene. Hallo? Ja. Jeg ringer. Så vender vi om. Det der skal du slet ikke prøve på. Så er du godt klar over. Ikke? Når fiskerikontrollørerne skygges, og når vi ved, at I konstant overtræder reglerne, så gør I det umuligt for mig at opnå resultater i EF. De ved i EF, at I fisker ulovligt. Vi skal overbevise vores EF-partner om, at vi holder loven. Fiskerikontrollørerne skal have adgang til kutterne. Hvis I ikke giver dem lov, så skal I vide, at så sætter jeg politiet på jer. Godmorgen. Godmorgen. Ja, de rapporter her fra Strandby kan vi ikke leve med. Jeg har på et møde i lørdags gjort det klart for fiskeriformændene, at jeg kan blive nødt til at sætte politiet ind. Det skal stoppes nu. Mener du det? Ja. De skygger os. Der har været episoder, hvor de direkte har prøvet at forhindre os i at komme væk fra havnen. Vi kan ikke få de prøver. I skal ikke lade jer slå ud. Kan I ikke komme igennem, skal I bede om politiassistance. Så kommer vi og baner vej.
Du bestemmer. Nu laver I vel ikke noget ulovligt? Nej, nej. Politiet med. Jeg løber ned til Jens. Vi kører. Jens, de kommer! Vi sejler altså ikke ud igen. Vi bliver ved med at losse. Du må hellere komme herned. Vi trækker os. Kom. Det er første gang i 30 år, jeg er gået baglæns ud af en sag. Tja. Det var lige godt satans. De orienterer om Strandby i TV-avisen nu.
Det var ikke muligt i den givne situation. Man havde ikke folk nok til at kunne bryde den blokade. Finder du det ikke som politimand betænkeligt, at I ikke var i stand til at hjælpe fiskerikontrollen her? Jo, men vi måtte se i øjnene, at selvom vi havde fået forstærkninger, var fiskerne enten færdige med at losse, inden styrkerne kunne nå frem, eller også var de simpelthen sejlet til andre havne. Blokaden varede flere timer. Overvejede I ikke at tilkalde forstærkninger? Jo. Få fat i Niels. Ja. Nej. Nej, okay. Dengang tyskerne var her. De stod nord for os, de stod syd for os, de stod vest for os. De var også derude. På havet. Og vi sejlede til Sverige med jøderne, det kunne vi klare. Men det her, det er værre. Du må godt gå i seng nu. Hvorfor forfølger de os? Han forstår det ikke. Eller vil ikke forstå det. Hvis vi skal fiske lovligt, så er det slut. Hvis han prøver en gang til med politi, så bliver der slagsmål. Jeg tror ikke, han tør. Hvor meget politi kan vi regne med? Ja, du har Nien Hansens ord for, at der er frit løb. Politimesteren siger en ubegrænset styrke. Hvad er det? Om nødvendigt flere hundrede mand. Vi ved, at over 20 trawlere sandsynligvis vil lande fisk i morgen aften. Ja. Vi gør det. Du tager til Frederikshavn og snakker med politimesteren. Vi sætter ind i morgen aften i alle nordjyske havne. Tag lige og giv mig den sag om ophugningsstøtte. Og så aflys lige det møde i Esbjerg i morgen aften.
Ja. Tak. De er ikke rigtig kloge. Det er ikke værd, at vi arbejder under politibeskyttelse. Vi have prøver, eller vi ikke have prøver. Det her går ikke. Det er ved at gå helt i hårdknude. Politimesteren siger, at de må slå sig frem til kutterne, hvis kontrollørerne skal have prøver. Er havnen stadig afspærret af inspektionsskibene? Ja, havørnen ligger i indløbet. Kan de da ikke komme ombord i kutterne fra søsiden? Slip så! Væk! Hvad laver han? Væk! Hvad er han gør? Hallo, er det Fiskemelsfabrikken? Kan jeg få direktøren? Det er Henning Grove. De kraner, som losser kutterne, skal stoppes. Hvorfor ikke? Vil de sige, at det er fiskerne selv, der kører kranerne? Hvad siger politimesteren? De venter på forstærkning. De vil prøve at rydde hele kajen. Ja, vi kører. Hvad er det, I vil have?
Her knokler jeg i EF for at skaffe de bedst mulige kvoter til jer. Hvis jeg ikke kan overbevise EF om, at vi holder loven, så bliver der 0 fisk til os næste år. I gør det umuligt for mig. Du kan ikke forlange, at vi skal stoppe fiskeriet. Det er det samme som at gå fra hus og hjem. Kan I da ikke forstå, at tingene hænger sammen? I bliver nødt til at stoppe det ulovlige fiskeri. Nu skal jeg sige dig noget. Hvis vi får normal kontrol, så går det. Vi har normal kontrol. Problemet er, at I ikke vil lade kontrollørerne komme ombord. Vil det sige, at hvis vi garanterer ro i havnene, så får vi normal kontrol? Ja. Jeg tror, de har misforstået hinanden. Fiskerne forstår noget andet med normal kontrol, end ministeren gør. Ja, for fiskerne er normal kontrol, at vi kommer hver onsdag kl. 11:30, og der højst falder 1 bøde til 1 kutter hver gang. Ja, ministeren mener normal kontrol, det er hver gang vi ved, der sker noget ulovligt. Ja, okay. Det her ender galt. Nå, finder du ud af noget? Ja. Får du lavet nogle aftaler? Det hele afhænger af, hvordan han vil styre kontrollen. Jeg tror, vi får normal kontrol. Derfor foreslår jeg, at vi tror på ministeren, går på havet og fisker stille og roligt, som vi plejer. Jens på havet igen. Ja. Nu håber vi, det går. Ja. Ja, så må I have en god weekend. får ikke lov at lande de fisk her. Skal du bare se her. Du lovede, at kontrollørerne ville få lov at gå ombord.
det er rigtigt nok. Men du lovede, at vi skulle have normal kontrol. De kommer rendende hver dag. Det er normal kontrol. Det er dig, der er galt på den. Du har ikke forklaret fiskerne, at de skal stoppe det ulovlige fiskeri. Den konservative fiskeriminister Henning Grove sagde i eftermiddags på det konservative landsråd, at dansk fiskeri har dårlige organisationsledere. Udtalelsen har vakt voldsom harme i danske fiskerikredse. Vi har fiskeriministeren i studiet. Værsgo, Kædos. Henning Grove, er det ikke en noget voldsom kritik, du er kommet med her? Jo, det er rigtigt. Nu ved jeg ikke, om jeg lige har sagt, sådan som I citerer her. Men det, jeg mener, er, at jeg er god til at forhandle i EF. Men jeg synes, hvis det skal lykkes, så må lederne i dansk fiskeri være gode til at gå ud og forklare fiskerne, hvad det handler om. Vi skal være troværdige i EF. Vi skulle nu have en af fiskeriets ledere med på telefonen. Det er formanden for Centralforeningen i Vendsyssel, fiskeskipper Bent Rulle. Ja, Bent Rulle, er du så en af de dårlige ledere i dansk fiskeri, som Henning Grove taler? Det ved jeg ikke, om jeg er. Men jeg mener helt klart ikke, fiskeriministeren har forstand på fiskeri. Det har den seneste tid jo helt klart bevist. Og i øvrigt mener jeg, at fiskeriministerens udtalelse. Ja, det er jo en helt normal reaktion for en mand, der ikke selv kan klare sit job. Det kan jeg godt sige dig. Hvis jeg må gå af på grund af det her, så vil jeg bruge resten af mit liv til at sørge for, at du ryger som fiskerformand. Du er ødelæggende. Striden med de nordjyske fiskere var Henning Groves anden store kamp med industrifiskerne om ulovligt fiskeri. 2 år før havde han givet efter for vestjyske fiskeres krav. Det skete på et møde i København torsdag den 14. juli 1983. Det her kan I godt droppe. Nej, kontrollen skal væk. Okay. I slipper for kontrol. I 2 måneder. Men på 2 betingelser. For det første må I ikke fiske, så det kan ses fra land. Og for det andet må I ikke komme i havnen med fisk på dækket. Har du lovet fiskerne, at vi ikke vil kontrollere dem? At vi simpelthen vil sejle forbi, når vi ser, de fisker ulovligt? Sådan en aftale må du da ikke lave. Hør nu her. Vi skal nok få orden i tingene. Men fiskerne skal have en chance. Okay, ja. I skal holde jer væk i 2 måneder. Er det en ordre? Ja. Kan jeg få det skriftligt? To år efter kom konflikten med fiskerne i Nordjylland. Den 11. marts 1986 måtte Henning Grove gå af som fiskeriminister.
Fiskeskipper Bent Rulle fortsatte som fiskeriformand.